hvis man kigger på en træstamme, som for eksempel det her store egetræ, jeg står ved, og kigger tæt på, så kan man se, at barken den er bevokset med alle mulige forskellige ting. Meget af det, der vokser det er mos. Det her sådan lidt, lidt langløvede grønne noget. Men sammen med mosset, der sidder det, der hedder lav. De her, det her det er en skorpelav, meget, meget Fint, og det, det er slet ikke, det er ikke en plante, ligesom mos. Det er en af de særste organismer, man kan finde herude i skoven. Det er ja, en symbiose mellem en svamp og som regel en alge, og nogle gange en øh, blågrøn en alge, en cyanobakterie. De lever simpelthen sammen. Svampen den, øh, den laver boligen, den laver et hus. Algerne de er inde i, de sørger for at lave fotosyntese, fanger solens stråler og laver sukkerstoffer. Og på den måde så kan de leve uden uden tilførsel af, af noget udenfra uden rødder. Øh, svampen har hverken mycelie eller, eller rødder, som en plant vil have. De lever simpelthen de næringsstoffer, der kommer gennem luften, og det er vand, der falder på dem. Når man lever på den måde, så, så lever man mært. Det, det, det er ikke mange næringsstoffer, der kommer der på den måde, så de spreder sig ikke ret hurtigt. Man har eksempler på nogle af de store lavskorber på, på Grønland, at der har man regnet sig frem til de 4.000 år gamle, de, de laver, der vokser der. Det er altså noget tid. Til gengæld så kan de leve de mest ekstreme steder. Steder, hvor der er tørt, og hvor der er varmt, og hvor der er forurenet sådan set også. Så helt op nordpå, hvor der er koldt og tørt, nærmest isørkner, der lever laverne på sten. På træstammer som den her, på tage ser man rigtig meget lav, der lever af de næringsstoffer, der kommer med luften. Og nu sagde jeg, at det var en symbiose, det er det også. Men når man siger symbiose, så forstår de fleste det, som vi kalder kommersialisme, altså hvor begge dele har en, en fordel af det. I virkeligheden så er det, så er det svampen, der har fanget algen og udnytter den på det groveste. Mange af dem, der er algen, de, de, bliver gennembrudt med sådan nogle svampehy for og bliver udsuget. De får næsten ikke noget tilbage for det, udover husly. Og så det, at de kan vokse et sted, hvor der kommer meget sol. Det kan algerne normalt ikke klare alt for meget direkte sollys. Men laven, den er så smart, så den laver faktisk en solcreme. Den laver sådan nogle gule farvestoffer, som, som hvis der kommer for meget sol på, så kan den lige lægge et lag henover og beskytte algerne, indtil solen er væk igen. Prøv at tage en ned her. Man kan se, det her det var skorpelav. Det her det er sådan en mere buskagtig lav. Meget større og meget mere grenet struktur. Og så en, som de fleste kender bare roligt. Det nogen, jeg havde med hjemmefra. Jeg plukker mega ikke af træerne. Sådan en, som den her rensdyrlav, som, som tit bliver brugt til juledekorationer og kranser på kirkegård og sådan noget. Hvor man kalder den mos eller hvid mos, bliver de tit solgt som. De har været spist før i tiden, men det er virkelig, når der er hungersnød. Fordi øh, mange af dem indeholder nogle ret stærke syre. Så de skal, de skal koges med, med noget aske eller noget, og de skulle efter sine smage helt forfærdeligt. Man har brugt syren, der er den er så stærk, så man har brugt nogle af de gule laver, blandet dem med glaskår og, og lagt det ud i, i kød, og så har man slået ulve og revet ihjel med det. Så det er sådan nogle ret, ret stærke ting, der er i. Man brugte det også som medicin, specielt lav, der vokser på kranier, på kirkegård skulle være. Meget potent medicin. Det er der nu vist ikke noget om i virkeligheden. Men øh, en af de ting, hvor det mest bliver spist, det er rensdyrjæger. Rensdyr, de spiser selvfølgelig rensdyrlarve, det siger sig selv. Og i maven på rensdyren, der bliver, der bliver laven omdannet til noget, som mennesker også kan spise. Så syge rensdyrjæger, de får tit, der skyder man rensdyr, åbner maven og fodrer dem med noget af det her halvt fordøjet rensdyrlarve. Jeg siger velbekomme. Det må være rigtig godt. Man har brugt laven ind i byerne til forureningsindikation, fordi, fordi den får alle sine næringsstoffer med, med luften, så er det en af dem, der bliver udsat for forureningen. Og det betyder, at i de store byer, der forsvandt rigtig meget laven lige pludselig midt i 1800-tallet. Fordi man begyndte at fyre med kul og koks. Der kom en masse svovl som og det slog rigtig meget lav i el. Undtaget en art, den der hedder bykantskive lav. Godt ord. Den kan, den kan, tåle en masse svål, så den bredte sig til gengæld. Og det har man brugt til at gå og måle ind i byerne på, om om, hvor meget der er de forskellige lav, det fortæller lidt om, om Og heldigvis så næsten alle steder, der laven er ved at, at, forsvinde, og der kommer nogle af de andre laver igen. Vi har fået styr på forureningen inde i byerne, i, i hvert fald i Danmark og i det meste af Europa. Udover mad og forureningsmåling, så bliver lav brugt øh, kommercielt også. De bliver brugt i parfumeindustrien, der er nogle øh, arter lav, egelav for eksempel, der giver, den, der giver sådan en ledagtig duft, hvis man tilsætter det til parfume. Men endnu vigtigere, så sådan noget som slåen lav, er rigtig, rigtig godt til at binde andre duftstoffer med. Så der bliver kommercielt høstet helt utrolig store mængder slåen lav i specielt Sydeuropa, som bliver brugt til, i parfumen, bliver lavet udtræk af det, og så binder det de andre duftstoffer. Desværre, så er der rigtig mange mennesker, der er overfølsomme over for slåen lav. Man så det før i tiden med skovhuggere, de fik øh, skovhuggereksem. Og det var simpelthen, når de behandlede træstammer, hvor der sad lav på, så fik de udslæt på, på armene. Og det betyder altså også, at de fleste dem, der lider af parfumeallergi, det er i virkeligheden lavallergi, I har. Den her priktest, man får for, for allergi, der er den, man, man, tester for parfumeallergi med, det er i virkeligheden udtræk for laven, man tester, om folk de, de, slår ud på. Så personligt, så jeg har jeg ikke meget lyst til at spise den, og jeg gider egentlig heller ikke have eksemen, så jeg synes bare, at man skal lade laven sidde oppe i træet. Og hvis træet det bliver gammelt nok, så kan man komme tilbage om 200 år, så er det måske blevet en centimeter længere i, i diameter her. Det er et stille og et godt liv, men det er ikke et hurtigt liv at, at være lav.